Og så kan I jo bare lige sende en melding ind. Nu er det godt, vi kom herop. Nå ja, det kan jeg da godt huske. Det skal være udgangspunktet, og så har jeg valgt at tage 4 små, mere eller mindre musikalske citater, og så vil jeg bruge dem som billede på jer, og også bruge dem til at sige noget af det, som jeg gerne vil sige til jer. Det første citat, det skal I få her. På hegnet der sidder en havørn. Måske var det bare en musvåge. Men hvem interesserer sig for virkeligheden, når man lige har set en ørn? Det er Poul Krebs, ja. Og sangen den hedder Alting kan være så simpelt. I har valgt jo at tage os med ned herned i jeres land i dag. Det synes jeg er en rigtig god idé. Jeg tror, vi alle sammen rigtig gerne vil med rundt og se. Og jeg tænker, at det er sådan, I har haft det med det. At når I er her, at så bliver alting så simpelt, og så er det jer. Jeg er rigtig glad for det. Og det står der. Du må godt gå forbi. Så er det jo, det jeg siger, nu er vi så lidt over. Nej, det burde de sætte ned. Men sådan, det mener jeg, det er jo 20. Nej, hvis du står I vandhøj. Hvis du står i vandhøj, så er det ikke en 3. Du kan bare se, hvor meget